Hello, is that welcome to the video? I dag sidder vi inde på Marvel, og vi har Bulle med, som I lige kan sige noget. Yes, det er Bulle i hvert fald. I kender ham nok altså. Yes, I kender nok godt Bulle. Ja, jeg vil sige mange tak. Jeg håber I nåede videoen i går i hvert fald for Freeplay-episoden. Og jeg skal sige, at den her video er pre-recorded, så der kommer ikke nogen bans kommentar. Men, hvis I ikke allerede har gjort det, så må I da meget gerne lige gå ned og subscribe. Tryk på klokken bagefter, og så lige smid et like. Det bliver super stor pris på, og så kan det være, min kanal bliver anbefalet til nogle andre. Så der er flere, der kan følge med. Så ja, det kunne være super fedt, hvis vi ikke gjorde det i hvert fald. Men Bulle, skal vi jumpe? Jamen, jeg har ikke noget her. Ah, har du ikke noget hen i det hår? Nej, jeg har brugt alle mine ting. For helvede, Bulle. Så jumper du bare ned i noget normalt gear. Okay? Nå, men det var heldigt, jeg fandt lige nogle ting i min enderchest. Det var heldigt, Bulle. Ja. Jeg har ikke nogen penge. Hvad gør jeg så? Jeg har masser af penge. Kid Yoshi. Sammen med Kid Yoshi, så fik jeg lige en string cut mere. Og så tager jeg lige to kister, så kan det være. Så skal vi så tage et coinflip, Bulle? Hvad, Bulle? Jo. Så vinder jeg penge mod dig i hvert fald. Så. Kom. Ja, jeg skal lige skaffe nogle penge ved at fyre de her keys, Bulle. Rolig, Bulle. Jeg skal jo lige skaffe nogle penge via de her keys. I hvert fald. Skaff, gå hen og købe en key. Okay, er du klar, Bulle? Jeg laver et CF på, hvor mange penge jeg har. Bare, hvad? Jeg har 250. Jeg laver et CF på 250, Bulle. Tag det. Var det dig, det tog det? Nej! Ja! Nem. Skal vi tage på 500? Jeg lader på 500. Bulle! Payback! Nej, gider jeg ikke. Nå, okay. Så må du lade være med det. Dårlig sig, Bulle. Dårlig sig. Nej, okay. Det går vel også nok. Skal vi jump, Bulle? Ja. Er du klar? Ja, jeg har payback. Så laver jeg lige en chef på 500. Og jeg Bulle tog den. Kom. Okay, jeg tror vi stopper her, Bulle. Og vi potter ned. Er du klar, Bulle? Hvor er du? Hvor er du, Bulle? Jeg jumper. Super, jeg potter. Hvad gør du? Jeg glider ikke ned på PvP. Jo, Bulle, kom så. Vi skal ned og nakke alle sammen. Vi tager random TV. Jeg tager random TV. Jeg er nede bagved. Nå, men jeg glider ikke PvP. Åh, Bulle. Kom så. Jeg kommer ned. Jeg tager random TV. Ja, det her altså. Hvor er han, Bulle? Hvor er han? Bam! Jeg ser dig, Bulle. Der er masser. Stop nu. Slip væk. Ej, Bulle, du skal ikke med mig. Jeg dør! Dør du, Bulle? Der er en der. Okay, jeg tager mig en gang. Fuck af med dig. Det er min kæld, den her. Det er min! Gå væk af. Der. Ah. Tim. Bare Tim med. Tim, jeg dør! Okay, han timer med dig. Og skal vi tage et valg? Hvem er han? Jo, kom. Det ved jeg ikke. Au. Det var mig, der rottede dig, Bulle. Kom så. Du skal lade være. Au. Jamen, jeg puster dig. Han skal kigge sig. Ja, men det er vi. At du tager min kæld! Gør det? Det er ikke dine, hvis man kan sige det på den måde. Ej, jeg fik det! Ej, du gør sådan, at jeg er død. Ej, jeg døde også selv, Bulle. Nå. Du gør sådan, at jeg er fucking død! Skal vi tage et katamari, Bulle? Ja. Kom så. Men jeg har ikke et. Åh, for helvede, Bulle. Giv mig nu et! Bulle, det kan jeg ikke bare! Ej, det er til recording! Hvad? Det er til recording! Ja, men Bulle, du har så meget af dit home. Yeah. Kom så, tag random TV. Det har jeg gjort, jeg er nede og dræbe en hel masse. Mongol.dk dræber jeg også. Oj, nice. Det er faktisk en, der hedder Mongol.dk. Er der en, der hedder Mongol.dk? Mhm. Sjovt navn, vil jeg sige. Men, okay, Bulle, hvor er du henne? Så går vi sammen. Jeg er bag os. Det er jeg også. Så er du ikke helt bagerst.
Jeg er bag os, nede ved de der træfterne. Jeg er nede ved træet. Du dør nu. Okay, Du dør. Jeg tror, jeg timer med start. Hvad er der? Okay, han vil godt time med mig, Pulle. Det slog til at Pulle døde der i hvert fald. Men hvis vi ikke har sagt det sammen med videoen, så kender I nok Pulle for andres kanaler som Ejen Gøjer og Mark Jesus, ikke? Nej. Gør man, ikke? Jo. Jo. Jeg kan nu væk med jer. Altså, alle abonnerer sig over til... Aaaaah, det er svært. Ja, det er Pulle, det er også en kæmpe pæk, skal jeg tænke før. Nej! Jo. Hvad sker der, Pulle? Jeg tager en drøm! Og var det dig, der kom? Var det dig, der kom, Pulle? Jeg kunne ellers ikke snart den her pikserøver. Ej, Pulle, tag den lige over lidt. Det er meget for fæk, ikke? Pulle. Kom så. Undskyld. Ja, godt. Godt, hvad skal jeg bare jump i noget træ nu? Ja, gør det. Det sidder så. Godt, så kolder vi lige til at være tilbage. Skal vi godt? Ja, vi cutter lige. Okay, vi cutter. Ja. Okay, Pulle, du siger, du ikke har noget gear, gør du ikke? Jeg tror faktisk, du er med i det her home. Ja, altså, Pulle siger, at han ikke har noget gear. Altså, hvad fanden er det her så? Det kalder jeg da gear. Kan lige give ham en lille donation. Stop, tag det op. Okay. Det op. Nej, skal vi gå i spawn, Pulle? Ja. Og så jumper vi, okay? Jeg har bare taget en pot med. Det gør du bare videre, så gør du ikke? Ja. Okay, hvor er du, Pulle? Nå, jeg har ikke nogen pres. Okay. Jeg kan tage min kitot. Okay, nice. Men Pulle, skal vi jump? Ja. Okay, hvor er du? Mig. Ja. Åh, jeg har en pot. Ja, skal pot? Jeg står ved, ved butikgenbesen. Kom der. Okay, jeg kommer. Okay, hvor er det, Pulle? Jeg er lige mit selv. Hvad fuck, Pulle? Jeg er i gang med at gøre det her. Hvad er du i gang med at gøre? For helvede. Du må gerne filme det. Okay, hvad er det, jeg gør med at filme? Var det dig, der tog nogle ting fra min kiste? Nej, det var det ikke. Det var nok dig selv, tænker jeg. Gæk, skam. Bully, jeg tog ikke noget fra din kiste. Vi har snakket med Marketeers om den her en gang. Har vi det? Mhm. Nå, men skal vi ikke smutte til spawn og jump, Bully? Jo. Jeg går til... Vil du have en potion? Jeg har en. Okay, så spawn, Bully. Ja. Okay, jeg vil spawn, Bully. Er vi klar til at jump? 2 sekunder, så er jeg i spawn. Ja. 3 2 1 Nu har jeg ham. Oj, der var en bulle. Let's go. Okay, skal vi pot? 3, 2, 1 og go. Skal vi tage random TV? Ej, jeg spawnede lige for en spawn. Åh, det gør jeg også. Jeg løber bare bagerst. Skal vi prøve at bruge ravine? Åh, 10 ting efter mig. Jeg går væk fra dig nu. Hvor er du, så kan vi godt tage ham. Okay, jeg vil alle de der OP guys. Og ned ravinen. Der er jeg også. Bulle, jeg er ned ravinen. Bulle, jeg er bagved dig, Kom så, Bulle! Jeg dør! Bulle, hjælp mig! Du skal stadig gå på mig! Tag da bare får en vi... af dem. Får vi den? Jeg tror, at vi får en af dem.
Ja, de flygter fra os, Bulle. Hvad sker der? Jeg vil bare dem til PP. Ej, Jing, han hatter. Han har nok bagt 1000 på den der. Han har nok bagt, eller hvad hedder det, punch 2. Han puncher os jo væk, Bulle. Det er jo ikke godt. Har vi en punch? Han hatter, nej. Og der er en anden, der kan komme. Ej, jeg døde, Bulle. Bulle! Men jeg tænker mig en pis. Come on, fuck dig, pis. Hvor er han, Bulle? Bulle, hvor er du? Nej! Hvad sker der, Bulle? Jeg tænker på, hvor vi afslutter den her video nu. Skal vi afslutte videoen? Ja. Yeah. Så kommer vi op der, hvor vi starter. Kom her, Bulle. Hvor? Op på her, hvor vi starter. Prøv at se, hvad han der er over. Okay, hvad fanden? Nå, Bulle, kom her. Nej, det ser spændende ud. Altså, glider det ikke det? Nå, Bulle, kommer du her? Så vil vi sige mange gange tak for at se med den her video. Husk at like, subscribe gerne til kanalen, og så hvis du vil have mulighed. Husk like, subscribe gerne til kanalen, og så husk lige at smide kommentar, hvis du vil have mulighed for at være dagens kommentar næste video. Det er alt du skal gøre, det er bare smide kommentar, og så kan det være det din kommentar, jeg vælger næste gang. Så vi ses bare næste video, og hej.